Jeg har ikke lige fået mit manuskript med, men det klarer vi nok. Det hører med til historien om Hjertebo, at den allerførste gang, hvor vi startede det her, sådan startede det var hjemme i vores stue. Og Åse, hun var med. Åse, hvor er du hen? Åse, ja, altid flittig. Du var med, og Ellen var med. Ja, kan I huske det? Det var lige omkring 1. december. Lige omkring 1. december 2005. Der startede vi arbejdsgruppen hjemme hos os. Og Ellen, hun sagde de berømte ord, som vi har gentaget igen og igen. Ja, ikke også Ellen? Ja, det er som at spise en elefant i små bidder. Ja, sådan forklarede Ellen det. Og hun lagde en plan frem for os, og vi ville have den bygget i 2009. Ja. Og bygget, det blev den. Og der var, som sagt, mange sten undervejs. Men som Anders han altid har sagt, det er som om disse sten, de bliver trillet til side. Og der kom rigtig skred i det, da vi kom i kontakt med dig, Anders. Det var dig, der ikke ville give op. Tak for det, Anders. Og vi skylder nok også, og da enhver mand står der en kvinde, siger vi. Ja, jeg tror nok. Vil I ikke være med til at give Hanne en klapsalve? Hvad? Jeg ved ikke lige, hvor du står hen, Hanne. Jeg tror nok de fleste her vil give mig ret i, at Anders og Hanne er noget helt specielt. Så en varm tak til jer. Og så har der er et ord, som har fulgt med i hele den her proces, som i hvert fald for mig har betydet rigtig meget. Det er for Gamle Testamente. Og situationen er, at efter at jøderne de var blevet bortført over til Babylon, så rejste de tilbage, og så skulle templet opføres. Og det var en meget, meget, meget omfattende proces, osv. osv. Og der er altså en profet, der siger til ham, der var indsat som leder i Jerusalem, at det skulle nok gå. Og ordene, de falder sådan her nogenlunde frit citeret fra Zacharias' bog. Ikke ved magt og styrke, ikke ved menneskelig magt og styrke, men ved min ånd, siger herskers herre. Og så står der faktisk også, det bjerg af modstand, der ligger foran dig, Zerubbabel, det hed lederen, som var indsat, det skal blive jævnet med jorden. Og jeg fristes til at sige, det bjerg af modstand, der har lagt foran os, Anders, det er blevet jævnet med jorden. Og så sluttes det af med, for Herren har vist sin nåde imod os. Og der står faktisk også, at når det er sådan, at han sætter den sidste sten, så skal der blive jubel. Og de der ikke indsætter den spæde begyndelse, de vil se, at nu er værket blevet fuldført. Og disse vers, de har i hvert fald fulgt mig, og vi har nogle gange talt om det i bestyrelsen. Og det har været til stor trøst og opmuntring undervejs. Men i hvert fald, tillykke og stor tak for nu.